er dem, de andre ikke må lege med. Vi er det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er godt, at vi blev født, før aborten den blev fri. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er det dårlige selskab. Op med lapperne, hvis I synes, skal være med. Ja, tak så. Yes. Move your fat ass down in the city hall her. Nå, vi har stemt om, at du skal sendes på sprogskole i stedet for. Du kæft, Lars. Hallo, vent nu lige med dig. Prøv, du kører ikke. Peter, du kører til psykopat. Prøv at, gutter, log in. Nu kører jeg forrest. Det er fandme godt kørt, det der. Er vi enige? Ja, man. Nej, du får fedt til det der. Luk røv! Hvor skal vi ind hen? Det ved jeg sgu da ikke, det er dig, der skal bestemme det. Det var godt lige ud. Fuck. Okay, ja. Nej. Vi rammer. Det er med D, din nar. Åh, for helvede. Hold nu kæft, jeg overblind. Nå, ej, så er det fair nok. Ja. Det er vist ikke det eneste, du fejler. Ja, nu får du lige pæk i munden, du. Du kan godt lide. Du skal løbe nu, din muslim. YouTube. Jeg døde af en NPC, der Det er fordi, at vi stod og snakker om ham deroppe, vi kender ham. Han er varm og kan Hvorfor har I sat ham i stripskutter? Det ved jeg heller ikke helt. Ikke noget med. Lars. Vi står og laver radio, så sætter Lars op i strips. Jeg ved ikke, hvad der skete. Han er fandme grineren om der. Lars, Lars, det er ikke ham, din idiot, Lars. Det er ikke ham, vi skal tæve, Lars. Men så... Hvordan det beklager vi. Din fucking idiot, Lars. Det er okay. Åh, mand. Som. Du skal da. Så alligevel, Helmut. Ja. Hallo, kom herover. Hvor Du skal skal du hen? tjekke puls, din luder, mand. Hvor skal du hen, de fucking mongoler, Nej, mand? man, du pakker, mand. Fuck din mor, mand. Prøv, mand. 3, 2, 1, fight for helvede. Prøv at, det er bare at sige, ja, din gedeknæpper. Altså, jeg plejer bare at kigge igen. De plejer altså at stjerne helt ud nogle gange. Det er så fucking fedt. Gå op og siger, ja, motorlarm. Så siger jeg fucking bacon, mand. Så siger jeg lige. Ja, flæng!